Vi er snart tilbage med vores Mira Kongelige Detektiv Marathon. Bingo og Rollis liv er at nyde nye, fantastiske steder hver dag. Hvad hedder du? At få nye venner, hvor end de kommer hen. Kaptajn Klippingklo Håfinsen. Men mine venner kalder mig Kaptajn Finn. At opleve en masse forskellige eventyr. At løse et hvert problem, der måtte opstå. Missionen er fuldført, gamle Jas. Og aldrig holde op med at have det sjovt. Den er perfekt. Hvis du stadig ikke tror på det, så tjek med dine venner Bingo og Rolly. Hver aften kl. 6:15 på Disney Junior. Ny Paw Patrol Dino Rescue. Gør dinobilerne klar. Dinoerne har brug for vores hjælp. Gør klar. Chase, Marshall. Kør. Sådan. Kør stejlt. Yeah! Red dinoerne. Små helte, store redningsaktioner. Med Paw Patrol Dino Rescue-biler følger en mystisk dino. Hver sælge separat. Det er et Hatchimals Wonder Wings Mall Show. Lad os klække en overraskelse. Wow, se de vildt store vinger. Så mange søde stile. Jeg elsker, at man kan blande dem. Nu kommer nye Pixies Wonder Wings. Der er over 50 Pixies Wonder Wings at samle på. Hatchimals Collectibles og Pixies. Hver sælge separat. Alt er sjovere, når man er på eventyr. De sjove venner er tilbage i Mickey Mouse hæsblæsende eventyr. Nye afsnit starter på mandag kl. 5 på Disney Junior. Bingo og Rollis liv er at nyde nye, fantastiske steder hver dag. Hvad hedder du? At få nye venner, hvor end de kommer hen. Kaptajn Klippingklo Håfinsen. Men mine venner kalder mig Kaptajn Finn. At opleve en masse forskellige eventyr. At løse et hvert problem, der måtte opstå. Missionen er fuldført, gamle Jas. Og aldrig holde op med at have det sjovt. Den er perfekt. Hvis du stadig ikke tror på det, så tjek med dine venner Bingo og Rolly. Hver aften kl. 6:15 på Disney Junior. Nu er vi tilbage med vores Mira Kongelige Detektiv Marathon.